Jeg vil bare gerne fortælle jer, at der er drenge, der bliver fædre uden at ønske det. Det er den korte udgave. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas, min kanal. Velkommen til. Yeah. Det er en dejlig dag i dag. Sikker. Nej, du gør det ikke. Okay. Jeg kan ikke have den sang. Der er små tåget igen, da. Og dog. Nej, det er bare min ruder, der er dukket. Lad os starte skildet op. Og så lad os komme ud over stæberen. Jeg har jo nogle børn og venner derude. Og så vil jeg bare sige, at det skal da blive godt nok alt sammen. Det bliver med honing med tien, ikke som man siger. Jeg tror, der er rigtig mange håndværkere, der siger, hvis de laver noget lort. Så det bliver med honing med tien. Nej, skibber, det er en bunke ledninger. Ja, det bliver med honing med... Nej, fiks det. For at der halve der er til syge mennesker. Ej, godt se, der er lidt tåget, ikke? Der er lidt tåget. Det er ikke bare med rude, der siger, at der er tåget. Eller der er du. Fugt på ruden. Noget. Det gik godt i NT i går. Det gik godt i testen, skulle jeg til at sige. Det var ikke en test. Det var en kontrol. Kontrol om tingene var, som de skulle være. Der er et eller andet, jeg vil sige angående i går. Jeg kan bare ikke huske, hvad fanden det er. Hvorfor hopper min bus sådan? Det ved jeg sgu ikke. Det er som om, jeg hopper ind. Det kan også være, det er vejen. Det kan også være, det holder op, når dækken lige bliver varm. Der er mange muligheder, du. Det kan jeg godt sige dig. Hende mommer der, hun er bare en mom. Og hun skulle lige hilses på mamma. Jeg er på vej over til første skolebarn, og det er bare dejligt. Nu ved jeg ikke, om der er nogen af jer, der sådan har tænkt eller bemærket over, at man behøver bare at kigge på en pølse som kvinde. Bum, så er hun gravid. Og det er ikke super fedt, hvis man står der som far, der ikke har lyst til at far. For eksempel. Men det er bare lige en tanke, jeg gør mig. Det der med kvinder, der fører mænd bag rampelyset, det er sgu ikke, det er ikke i orden, folkens. Det er det bare ikke. Det er ikke okay. Det skal I sgu lade være med. Det skal I sgu lade være med. Yes. Lad være med det. Ej, han har ikke travlt om det her. Han har ikke travlt dog med at komme ud. Det kunne han ellers godt have gjort, jo, hvis han havde lyst, og var sådan bare lidt snille. En lille bitte snille. Snille. Ja, vi vil nok have noget warmth på her. Vi kører lige op på 27 eller 25. Det går da ikke så længe. Hvis vi putter aircondition på, så går det endnu hurtigere. 13-19. Brændstof ligger stadigvæk godt. Jeg vil bare lige løfte den der for jer. Lad os prøve at tage den senere. Det er noget med at føre manden bag lyset. Det er ikke fordi, at det skal fortsætte med det, som jeg kørte her i mandags. Det er ikke fordi, jeg vil fortsætte i den afdeling. Men nu ved jeg bare fra mig selv af. Fordi min datters mor og jeg var utrolig... Det bedste udtryk, det er compatible. Hvad hedder det? Hvad er det dansk ord for det? Genetisk konstrueret. Jeg har ikke et udtryk for det på dansk. Google! Hilfen mir bitten. Der må være et udtryk på det på dansk, ikke? Kan jeg ikke komme lige ind om det? Vores genetiske kode var skrevet til perfektionistiske finistemisne... Jeg ved det ikke. Genetisk... Hun kiggede på min pølse, bum, så var der barn, ikke? Altså, det var lægen sagde, nu tager vi spiralen ud, og det var sådan en hormonspiral, og den vil tage i hvert fald et år om at falde til ro og få hendes naturlige system ind i og ægudskydninger og sådan noget, og det vil være urealistisk for os at få barn inden for det første år. Den procentsats vil være enormt høj. Altså det skulle være, eller det hedder så lav, ikke? En ud af en million, ikke? En ud af 365. Det var første skud. Bang, så sad den der bare. Og der følte jeg måske lidt ført bag lyset. For hun har taget den ud uden min accept enighed. Man kan sige mange ting. Jeg blev spurgt, om jeg vil have barn med hende. Hvad kunne du tænke dig at få barn med mig? Altså, nej, ikke lige nu. Men ja, på sigt, der vil jeg gerne. Det var det første svar, hun fik. Og det var hun bare ikke tilfreds med. Det var ikke det svar, jeg havde forventet. Nej, men søster Lauka, vi kender hinanden på tredje måned eller sådan noget. Hvad fanden er det for verden, du kommer fra? Altså, vi snakker om at skabe et liv her. Jamen, hun kunne godt tænke sig et barn, inden hendes egen datter blev alt for gammel. Nå, okay. Ja, så kan jeg godt sige, så haster det lidt. Hun vil gerne have, at der var maks 3-4 år imellem hendes børn. Nå. Så kan jeg godt sige, så var jeg også til... undskyld, ja! Nej, det var godt, det kunne han selv finde ud af. Vi ses senere. Altså, det siger jeg bare. Tog, sol, skyfrit. Det giver nogle silhuetter, der er sindssygt flot at se på. Er du åndssvagt? Og så giver det de her lyskejler ned mellem blade og grene og... Oh my god, det er lige før, man lige laver den anden... Det er lige før, ikke også? For satan, det er godt, mand.
Og det må jeg, det er lige før man kommer i bukser, med andre ord. Hvis vi skal putte ord på min, dæk. Hvad fanden laver du, Knej? Har du set Tyresen her? Kan du ikke bare stoppe der midt i hele, mand? Han er faktisk første ret. Det, jeg snakket om før, ikke også, det er, at hvis jeg slog ordet compatible op, og det bliver bare compatibøl eller bell. Altså, det er akkurat det samme, bare dansk udtale. Stavet med K i stedet for C. Og så IL og LI, det er de eneste forandringer, der er i det. Ellers er det princippet det samme. Og jeg synes fandme, det er uhyggeligt, du. At vi ikke har et fornuftigt ord til det på dansk. Det er så åbenbart nok noget fransk, noget, tænker jeg. Compatible. Are you compatible? Pointen er bare, at min datters mor og jeg, altså vi behøver bare kigge på hinanden, ikke? Så der er baby. Og det er bare det, jeg mener. At føres bag lyset af sin datters mor, eller kommende datters mor. Der er ikke ret mange mænd, der vil have børn, hvis de ikke ønsker børn. Altså, det er sgu noget, man skal være enige om. Og det der med, at man bare... Det kan godt være, at man knalder uden gummi, men det er jo noget, begge to er blevet enige om. Altså, hvis hun skriger gummi, så skal du have taget gummi på, ikke? Men hvis hun gerne vil have følelsen af alle de der blod over, og alt det der nu er på den, ikke? Så plejer de som regel ikke at skrige gummi, og så vil de gerne have den, og det bliver så godt. Og så er altså bare, jeg tænker, at når du nu har det her sex, eller man behøver bare at kigge på hinanden. Men der er en form for samtykke i det. Men jeg kan bare ikke forstå, at kvinderne kan tillade sig. Og så sige, ej, det kan de ikke tillade sig at sige. Ti stille. Det jeg gerne vil frem til, ikke? Det er bare et eller andet sted at få barn uden samtykke. Det er jo noget, begge to skal blive enige om. At hun gerne vil være gravid, og han ikke har lyst til at have barn, er jo ikke en fair deal. Det kan godt være, at de begge to har lyst til sex, men det er jo ikke ens betydet, at man har lyst til barn. Og fordi han har leveret klatten, så bliver man jo selvfølgelig enige om det barn, det skal fortsætte eller ej. Altså det der med bare at tage sådan noget bag ryggen på den anden, det er sgu noget svineri. Det er altså 18 år. Det er 18 år, han skal bøde for det. Han kan komme til at fremstå som en dårlig far, hvis han ikke har lyst til at være far. Hvis han ikke er klar til at være far. Hvis han ikke er klar til det mentalt, så er det sgu da synd at sætte ham i den position som af en kvinde at gøre det. Og sige, jeg er klar til at være mor. Jamen så find dig en mand at blive mor med. En mand, som har lyst til at give dig børn. En mand, som har lyst til at være med dig. I stedet for bare at sige, jamen ved du hvad? Det er bare ærgerligt. Jeg er blevet gravid, og du har ikke noget, at skulle have sagt. Det har jeg faktisk et eller andet sted, for de næste 18 år, der skal jeg betale til dig. Vi to skal have en form for samarbejde, en form for samvær, en form for kommunikation, som helst bare gerne skal være fejlfri, for at det ikke går ud over barnet. For det ender med at være barnet, der bliver rykket i begge ender. Hvis forældrene ikke kan blive enige om ting. Det går bare ud over barnet i sidste ende, det gør det. Og så vil du sgu sige, hvad du vil. Jeg er kraftedeme ligeglad. Og sådan noget synes jeg er pisse frustrerende et eller andet sted. Også som far. Altså se det fra farens side af, ikke også? Han har ikke en skid at skulle have sagt i forhold til det. Altså, ikke fordi jeg siger, det er dårligt, men hvis man er blevet enige om det, super duper. Hvis man ikke er enige om det, så skal man sgu heller ikke gøre det. Det er da ikke okay at bare gå hen og så sige, nå, det kan du ikke gøre noget ved, det er bare ærgerligt synd for dig. Du kunne lade være med at levere klatten. Prøv nu her, vi var pis på begge to pissefulde den aften, og vi var pisseliderlige begge to den aften. Og vi knaldede uafbrudt, og vi stod op igen dagen efter og knaldede videre. Der var der ingen af os to, der tænkte på, nu skal vi satneme med børn. Og hvis det ikke er tanken, så skal man sgu heller ikke begynde at skabe børn ud af det blå, fordi man bare blev gravid én gang. Det er fandme ikke okay, det er ikke fair. Jeg synes ikke, det er fair. Jeg ved, hvordan det er at blive ført bag lyset. Og jeg føler, stå mig nu ret, jeg er glad for min datter. Det er slet ikke det. Men det er blevet, fordi jeg er vokset med opgaven. Det er bare ikke alle mænd, der gør det. Og jeg var 30, da jeg fik hende. Der er nogen, de får det allerede som 17, 18, 19, 20, 22, 25 år. Og det kan være, at nogen af dem ikke er klar til at... Jeg var delen ikke klar dengang til at blive far. Det er da helt sikkert. Alt det gå i byen tur, og alt det druk, jeg... Ej, for satan, mand. Det var da så meget ikke det rette tidspunkt for mig. Men jeg vil sige, jeg er ikke designet til at være far. Det er jeg ikke. Og så kan folk nok sidde og sige, åh, du er da sådan og sådan og sådan, og du kan da sådan og sådan, og du gør da sådan og sådan. Ja, det kan sgu godt være. Men alle de gange, hvor jeg har set mit snit til at skubbe ansvaret over på moren, så har jeg kraftedeme gjort det. Altså, hvis moren hun har sagt, datteren hun bliver hjemme den her weekend. Fint, slut. Jamen, det gider jeg slet ikke engang diskutere. Fordi det giver mig tid. Og jeg havde 14 dage i forvejen med mig tid. Jeg er så egoistisk og ikke designet til, at jeg skal være far. Den har jeg ikke længere. Og det er der sgu nok mange unge mennesker, der måske ikke er designet til, at jeg skal være far. Mens der andre, deres testikler render rundt og vibrerer som æggestokke. Altså, de skal bare have nogle unger, og det humpe dem ud af de der kvinder der med det samme, hvis de kan komme afsted med det. Før nok. Jeg synes jo bare, at man skal være enige om den slags, fordi det er fandme...
Det er et liv, du går hen og skaber. Hvorfor skal det liv udsættes for negativ opvækst fra starten af? Hvorfor skal det have en dårlig start på livet? Fordi at I ikke er enige om, hvordan man skulle have haft sex den dag, da I var pissefulde og liderlige og alt muligt. Der er sgu lige noget, jeg ikke forstår der, fordi det synes jeg ikke er fair. Det er ikke i orden, det er ikke okay. Så hvis man nu bliver enige, om at vi knaller løs, men vi skal ikke have børn. Det kan ikke passe, at man skal stå og sige sådan noget, før man kan have lov til at gå i seng med en, og man skal have til at underskrive et stykke papir, som er stemplet fra advokat og alt muligt andet i samtykke og så videre. Det kan jeg sgu ikke lige se, hvorfor man skal det. Altså vælger hun at sprede benene, så må hun sgu da vælge at sprede benene af en årsag. Nu ved jeg godt, at der også er piger, der bliver voldtaget. Det er slet ikke dem, jeg snakker om lige nu. Det er ikke voldtægt. Det her, det er to personer, der er stanghammerliderlige på hinanden og bare ryger i kanen og så klar på hinanden. Altså, det er ikke voldtægt, vi snakker om. Nu må jeg lige tage lidt sammen. Der er fandme forskel på de to ting. Men voldtægt, lad os trække den med over alligevel. Voldtægt er kvindens ikke-værende samtykke på sex. Sammenlignet med et barn, som manden ikke er indgået samtykke med kvinden. Det er sådan to ting, jeg stiller op over for hinanden. Der er ikke indgået samtykke. Der er ikke en forståelse af, hvad vi gerne vil, og hvad skal der komme ud af det her. Kvinden ønsker ikke sex. Det er en voldtægt. Manden ønsker ikke barn. Det er ikke en voldtægt. Det er ikke en voldtægt på mandens understel. Hvad fanden er det så? Jamen, jeg synes jo bare, det er underligt. Hvorfor mænd egentlig ikke skal have noget at skulle have sagt i forhold til, at der er barn i maven på en eller anden kvinde, som han er far til. Biologisk far. Jeg synes jo også, det er noget gris, at kvinder de render rundt og knaller med 3-4 mænd, og så er de egentlig ikke rigtig klar over, hvem de egentlig havde usikker sex med, eller hvem de havde ubeskyttet sex med. De så havde det med dem alle tre. Det er måske ikke så heldigt. Det er jo så den måde, sygdommen florerer på, ikke? Og samtidig så ved man ikke rigtig, hvem barnet er, før barnet egentlig står ude, men så skulle man måske undersøge, om alle tre fædre, mulige fædre, alle tre sæddonorer, havde lyst til at være far. Hvis der var en af dem, der ikke havde, så var man nødt til at gøre noget ved det, og så sige, kan vi finde ud af, hvem faren er, før barnet er født? Det ved jeg ikke, om man kan, men hvis man ikke kan det, så må man jo så bare sige, okay, du har haft sex med tre, der er en, der ikke er villig til at blive far, så skal du spørge de andre to, om de vil adoptere eller tage over. Og hvis de ikke vil det, så har du ikke ret til at få det barn. Altså, jeg synes sgu et eller andet sted, der skal være lige så meget rettigheder for mænd til at så sige nej tak til barn, hvis det er, at de ikke har lyst til barn. Det kan ikke passe, det er bare noget, kvinderne kan tillade sig at sætte sig på, og så sige, det trækker ned over hovedet på dig, og sådan er det bare. Øv. Fuck dig. Jeg synes jo, der er nogle urimeligheder her i verden, som vi et eller andet sted også skal lægge mærke til. For det kan fandme ikke passe, at vi bare kan være ligeglade med den slags. At vi ikke kan komme og sige, at det bør man et eller andet sted også få gjort noget ved. Eller det burde man måske ikke anerkende, at der skal gøre. Jo, det hedder det sgu nok. Jeg vil bare gerne fortælle jer, at der er drenge, der bliver fædre uden at ønske det. Det er den korte udgave. Moin. 1744. Hvor er du hen? Flip. Jo, flot bus. 1744. Det sjove her, ikke også, det er, vi skal lige have slået på ham der, han larmer helt vildt. Det sjove af det hele her, ikke også, det er, at jeg igen i dag ikke har kørt pænt. Jeg ved ikke lige, hvad det går ud på. Den hedder 9,3, og i går hed den 9,2. Det er landet herovre, tror jeg, det var. Det er ikke godt. Det er noget lort. Jeg siger bare, det er noget lort. Jeg har en idé inde i mit hoved om, at jeg fik kun fortalt, at moren spurgte én gang. Og det er ikke helt rigtigt. Hun spurgte, indtil hun fik det svar, hun gerne vil høre. Og det vil sige så, at jeg endte jo med at svare sådan i irritation, fordi hun stillede det samme spørgsmål. Til sidst så blev det sådan lidt, ja, okay, så lad os få et barn. Altså, det var sådan et eller andet i den stil, ikke? Det var virkelig, ja, yeah, så skal vi have et barn. Woohoo, yeah, vi glæder os. Nej, det går vi ikke. Okay. Jeg tror, I de tre uger, hvor vi kørte og skrev sammen, eller sådan et eller andet i den stil, der havde vi en tendens til at stille her spørgsmål cirka hver anden dag. Jeg tror, det var tre ugers tid, eller sådan et eller andet, over tre ugers tid fra første dag, hun spurgte. Så gik der en 4-5 dage, så spurgte hun igen, så gik der to dage mellem hver spørgsmål, hver gang hun stillede spørgsmålet. Og det synes jeg jo et eller andet sted. Til sidst så blev man bare sådan lidt, ja okay, så lad os da for helvede få et barn, hvis det er det, du så gerne vil, ikke også? Og der tror jeg sgu ikke rigtigt, man tænker over konsekvensen, hvad det vil sige sig at få et barn. Fordi der vil man bare gerne have den her kvinde her, hun holder op med at stille det her latterlige, irriterende, smaskhammerende, trælde spørgsmål, ikke? Okay, hvordan skal det forstås? Kan jeg ikke komme den vej ud der? Kan jeg sgu nok, ikke? Vi kører lige en anden vej. Men vi skal over her 140'eren, Arden Skole.
det er i dag, vi gør det. Øve fyrsten gav os æren af det. Og jeg vil bare sige, at jeg går lidt og grubler i. Ikke fordi jeg siger, at kvinden skal være den eneste, der er form for beskyttet. Er vi enige om, vi bliver færdige med datterens mor? Altså, hun fik det svar, hun gerne vil høre. Den dag jeg så står og får sådan en tispind der stukken i hånden, som skulle bevise graviditet, der skulle jeg sådan, for i hendes verden og hendes øjne, der skulle jeg jo nærmest stikke poterne op og bare være jublende glad og så sige, yes, sådan. Og virkelig troede, at ja, vi er glade, vi er lykkelige, nu bliver alt bare godt, vi bliver en lykkelig lille familie. Det gjorde vi så ikke. Jeg modtog den ikke, som hun havde håbet og ønsket og troet, at jeg ville, for det første. For det andet, så af en eller anden årsag går hun hen og ikke bryder sig om mig. Hun går hen og ikke og kan døje synet af mig. Vi ender med at diskutere skændes konstant og hele tiden er uafbrudt. Jeg har valgt at kvitte smøgerne, fordi på det tidspunkt, der var jeg ryger. Og endte så med at kvitte smøgerne for hendes skyld og min datters skyld, i håbet om, at det ville påvirke hende til at stoppe med at ryge, mens hun havde barn i maven. Men det viser så, at hun svindlede mig et eller andet sted, og hun blev meget frustreret og irriteret over, at vi skulle stoppe med at ryge, og hun var nærmest en pestilens at være sammen med. Hun kunne ikke lide mig, hun brød sig ikke om synet af mig, og hun skældte ud på mig konstant, og hele tiden så igen. Vi endte med at smide mig ud. Fordi der var godt klar over, da klokken var 2 om natten, der kørte busserne ikke, og fik jeg sparket. Så var jeg da godt klar over, så ville jeg stå ude på gaden klokken 2 om natten. Og hvad F skulle jeg så gøre, for jeg havde ingen bekendtskaber i Nordjylland. Så der var jeg da mere ude af skiden, jeg var så meget anden, så det havde jeg overhovedet ikke lyst til at stå der. Så tænkte jeg, okay, nu får hun sandheden at vide. Nej, jeg elsker hende ikke, fordi sådan og sådan, og jeg synes ikke, hun har været fair, jeg synes ikke, hun har været rimelig. Og det eneste, hun ville, det var at have det her barn her, og nu har hun fået det, og hun går og bare venter det. Og skældte mig ud over alt muligt, der var irriterende for hende. Det ender så med, at jeg så ringer til min far. Far, jeg er i den situation, at min datters mor lige smidt mod, og på det tidspunkt var min datter ikke født. Jeg flytter så til Sjælland over til min far, som har mødt sin kone og valgt at flytte derover på grund af, at nu, vi er en jyder, også selv når mange siger, at du lyder med ham som sjællander. Ej, det gør jeg så ikke, vel? Hvis du ved, hvordan sjællanden lyder, så er jeg altså rimelig meget mere jyde, der bare taler rigsdansk. Og så er det sådan der. Min far og mig er fra Aarhus, okay? Og det er min søster også. Min storesøster i hvert fald. Nå, det er ikke det, der er pointen. Pointen er, at jeg vælger så at flytte over og bo på Himsen hos min far, og har et opholdssted i kælderen, når jeg ikke gider at se på de gamle. Og det går sgu egentlig meget fint i en 3 måneders tid, og i de 3 måneder, der forsøger min stedmor ligesom, eller min fars kone, at få mig ud af huset igen. Fordi at jeg skal jo tilbage til min datter, jeg skal over og holde øje med, og jeg skal jo være en del af, og alt det her. Så jeg ender med, finder mig en etværelses lejlighed ude i udkanten af Aalborg. Og der ender jeg med at bosætte mig i en etværelses lejlighed. Og det går egentlig rimelig okay. Altså, det er ikke den dyreste husleje, men hold nu ned, der er koldt om vinteren. Der var bare fodkoldt. Ekstremt fodkoldt om vinteren. Så det var ikke særlig fedt. Ender så med at få den her bolig ude i Skalborg. Og min datter, hun kommer til verden, og jeg når lige akkurat at opleve det, fordi mig og moren begynder så småt at date igen, efter jeg kommer til Aalborg. Og jeg lover en lidt guld og grøn skov uden at mene det, fordi jeg vil bare gerne have den her oplevelse af, af barnets fødsel. Og jeg har aldrig oplevet en fødsel magen til den. Jeg har oplevet en anden fødsel, men det var ikke min eget barn, kød og blod. Det var en andens barn, og det er okay. Min datter ender med at komme ud til verden, ind i ventelokalet. Moren skal til at sætte sig i en kørerullestol, hvor hun så kan komme ind på fødestuen. Det når hun ikke, for i det hun sætter sig ned 10 cm før sædet, at hun rammer, hendes mors rammer det, bop, så stikker hovedet ud på min datter. Kommer lige ud. Og det gør jo så bare smadret ondt på den kvinde, der er på vej ned i den stol der, som er min datters mor, og hun tonser op på den der briks, der er foran hende, og den er på vej ud! Og inden jeg set mig op, så er det lige før hun nærmest står, eller ved at kravle op i de her vægge herinde i det her venteværelse her, og det tager 20 minutter, fra vi lander ind på venteværelset, til vi står med min datter i armene. Det tager 20 minutter. Og det var meningen, hun skulle have været ude at tisse, og hun skulle lige have haft noget lindrende, sådan, så hun kunne tømme ryggen. Og hun skulle lige have noget, og sådan og sådan og sådan. Og inden hun havde set sig om, så var hun bare i gang med den fødsel der, inden folk overhovedet var klar. Og hun havde sagt til nogle af de der sygeplejersker der, altså hun kommer, den barn kommer nu, den kommer nu. Tag det nu roligt.
Bop, så var der hoved. Okay, måske kommer barnet nu. Det var sgu egentlig meget skægt. Nå, det er ikke fordi, jeg siger, og det er det, jeg gerne vil ind på med den her et eller andet underlig historie. Havde jeg på det tidspunkt haft muligheden for at få en mandlig p-pille, så havde jeg eddermame slugt den, det kan jeg godt sige dig. Så bliver man ikke lukket ud i, at jeg skal have børn. De kan der have, de er sindssyge bløde, så jeg vil bare ikke have en lastbil, han skal derude i, fordi jeg har set en lastbil ligge lige der. Lige der. Eller var det lige der? Det var lige der. Der. Pointen er bare, at jeg vil gerne have haft muligheden for at kunne sige, uanset om moren så havde sagt, jamen jeg er på pillen, eller vi brugte kondom, og hun havde så klippet hul i den, eller hvad fanden ved jeg? Der er jo nogle mærkelige, måske jeg siger det, men der er nogle mærkelige kvinder derude, der bare gerne vil have børn, og de er lidt ligeglade med, hvordan de får det. Og i den situation, der vil jeg bare sige, som mand, så står man sgu godt. Hvis jeg havde været rigtig uheldig, så kunne jeg have haft barn med en norsk kvinde, og det vil være halvdelen af min indkomst. Halvdelen af min indkomst skulle jeg betale til hende. Ikke 1300 som her hjemme i Danmark, men halvdelen af min indkomst. Det er sindssygt. Havde muligheden været der for, at man kunne få en p-pille, som gik ind og kvalt sædkvalitet eller et eller andet, indtil den skulle bruges, så man stoppede på pillen, og det tog så en måned eller to eller halvanden om at komme af det igen. Hvad skal I? Skal du nogen steder i dag, eller hvad fanden er det for noget sneglekørsel, du har gang i der, mand? Det skal man godt nok gå stærkere end det der. Det er en fuld apparat bare der og vinker. Hvad fanden er for noget? Har du aldrig kendt magen? Ja, vi ønsker, at der var præventation til mænd ud over kondom. Den der gummilignende tingest. Fordi hvis du havde en partner, for eksempel, så var det ikke kun hende, der stod. Lige et øjeblik. Jeg kommer lige straks tilbage. Kender I det med, at man tror, man synes, man føler, man ser med noget? Måske finder så personen, der ejer køretøjet, og finder så ud af, at den taber faktisk luft. Så er jeg bare glad for, at jeg fik det sagt, men rart nok, at personen selv ved det. Så er det ikke noget problem. Det vil nemlig være træls at køre derfra, og så bare flænse det dæk der, ikke? Præventation til mænd. Jeg synes, det kunne være genialt. Udover gummi, fordi der er nu heller ikke noget som følelsen, og det gælder også for kvinden, at have den her nøgne pølse inde i sig, som et eller andet sted bare... Der er noget fiktion og noget friktion og noget varm og noget dunkende og noget... Der er bare følelser ved det, som du ikke får, når du putter den rullekrave på, eller den gummitrol, eller den plastik. Men stadigvæk så er der mulighed for at få sygdomme. Der er stadigvæk mulighed for at fordi der er også den her før sædafgang, der hedder præsæde. Den kan altså også gøre gravid. Var den der, så tror jeg, den vil redde rigtig mange mænd. Jeg tror sgu ikke, det vil være svært for os at æde sådan en pille, frem for at tage sådan en regnfrak på. Men igen, jeg tror det der æde en pille, ikke også, det er noget, man skal holde til fast partner. Det er det, jeg sidder og tænker. Du skal holde det til en fast partner med den p-pille, indtil begge to er enige om, at der skal være ægteskab eller børn eller et eller andet. Man er enige om det. Okay, vi er begge to, så drøber vi begge to p-pillen. Det kunne bare være blæret at sige det på den måde, sådan, så hvis kvinden hun valgte at droppe p-pillen, så var du stadigvæk sikker. Jeg er på pillen, og hun så smider pillen, dropper pillen, stopper med at tage pillen, så har du stadigvæk en mulighed for at have dit skind på den sikre side. Altså, det vil jeg så meget hellere. Hold nu rundt på gulvet, mand. Det var bare lige det, jeg vil sige, fordi jeg synes nemlig, det er vigtigt at tænke på, at den her form for ulighed i forhold til graviditet, jeg synes ikke, den er fair. Fordi når den først lå det først derinde i ovnen, så er der altså bare ikke noget at gøre, hvis kvinden hun siger, at det vil hun ikke. Hun vil ikke tage en abort. Hun vil ikke noget som helst. Hun vil bare have det barn. Så står du også lidt på skideren. Hvorimod sædeafgang og knalleri og alt sådan noget med en fast partner, og hun får aldrig et barn, fordi du er på pillen. Det synes jeg bare, det kunne have været genialt. Jeg var jo også, når jeg møder en ny partner, i stedet for bare at sige, du skal på pillen, eller du skal selv, eller du skal sørge for, at hun skal stå for al den her præventation, så vil jeg hellere sige, vil du have en spiral op? Jeg vil gerne være med til at understøtte det. Jeg vil gerne give halvdelen, hvis ikke betale den. Altså, fordi et eller andet sted, det viser også din egen bevidsthed om, at der er og form for ansvar. At du gerne vil have sex med din partner, men du har ikke lyst til at få de her børn. Så er det bare, jeg tænker, det kunne da være en genial idé. At tilbyde sin egen form for støtte
til den her form for prævention, i stedet for, at det skal være kvinderne, der går ud og punger penge op for p-piller, eller kvinder, der skal ud og investere i en spiral og en placering af den og alt sådan noget. Jeg ved ikke, hvad for noget af det koster, og hvor meget det koster, men jeg synes stadigvæk, at man skal tilbyde sin assistance, sin støtte. Det er jo lige så meget for dig, at du kan få noget på dillerbobben, lige så vel som det er hende, at hun kan få noget i kutfidlutten, ikke også? Jeg synes et eller andet sted, at man er nødt til at tage det ansvar, hvis man gerne vil have sex, og man gerne vil have sikker sex, men stadigvæk have nydelsen, så er man sgu nødt til at gøre et eller andet. Og lige nu, der er jeg bare over, at den der mandlige p-pille ikke var noget, jeg kendte til, hvis den eksisterer. Så kendte jeg ikke til den, dengang da jeg havde brug for den, da min datters mor ville blive gravid. Og det vil jeg faktisk ønske. Jeg ønsker, at den eksisterer. Jeg ønsker, at den kommer mere frem. Og jeg ønsker, at mænd, drenge, knejder, der ikke står og tænker, at jeg skal have børn lige nu, lærer at kende til den, så de vidste, at de kunne have den her fornuftige med en fast partner. At de kunne have god sex med en fast partner. Ja. Jeg kører til Arden. Henter børn. Vi ses, når min Skørping skole børn, de skal hentes. Jeg er på vej over til efter mine Skørping-børn, og så har jeg lige smidt de der Arden-børn af. Jeg er lidt i tvivl om, hvordan Dalen egentlig skal lige gøre det, fordi det fungerer jo ikke særlig godt for mig. Hvorfor gør det ikke det? Det gør det ikke, fordi sidste år, samme børnegruppe, fik fri, eller min rute, jeg er lidt ligeglad med, når de får fri. Min rute sagde, når jeg kørte, at den... Jeg skulle køre dem 13.55. Der var sjældent børn i bussen 13.55. Så vi skulle vente, ifølge Überfyrsten, så skulle vi gerne vente 10 minutter. Det vil sige, at det blev 5 minutter over, før man egentlig skulle køre derfra. Jeg er lidt i tvivl om, hvordan skal vi køre det i år, fordi nu havde vi den der skide periode der sidste år. Og der er ikke nogen, der har fortalt mig, at det skal gøres anderledes, eller om det skal gøres efter bogen den her gang. For det er stadigvæk de samme børn, vi kører med. Og de kommer slaskende og dvaskende, når de har lyst, og det passer dem. Der var en i går, han kom... Der havde jeg faktisk sat mig for, nu kører du. Og så siger jeg brødre og søskende, nej, han er på vej, han er lige derovre, det er lige derovre. Ja, men prøv at, jeg kan ikke blive ved med at holde og vente, for helvede. Hvis jeg ikke har fået at vide, at jeg skal holde og vente, så kan jeg ikke holde og vente. Hvis jeg har fået at vide af min øverste befalende, at jeg skal holde og vente til 40, så gør jeg det. Hvis jeg har fået at vide, at jeg skal holde til 45, 50, jamen så er det det, jeg gør. Men da jeg ikke har fået det at vide, så må det for helvede gå ud fra, at jeg skal køre den efter bogen. Efter skemaet, som der så skrev i mit turlisten, ikke? 35, der skal vi gerne køre. Okay, vi kan give dem 3 minutter om at vente, men så må vi heller ikke give dem mere. Det vil sige, at i går der kørte jeg 39, og så 40, der lander den sidste barn nede på pladsen, står og brokker sig helt vildt over, der er nogen, der har stjålet et eller andet fra ham, eller gemt et eller andet for ham, eller whatever. Det skal jeg bare ikke bruge som undskyldning. Du skal med bussen, så skal du kraftedeme være til tiden. Så skal jeg ikke fise rundt og vente på dig, eller holde her fucking og vente på dig, mand. De lorte unge, de skal bare indfinde sig. Ligesom alle andre skal, når de skal med en bus eller med et tog. Toget holder kraftedeme heller ikke at vente på dig, hvis din anden bus er forsinket. Den du kommer med, ikke? Hvis du kommer med en bus til et tog, og bussen den er forsinket, så er det bare ærgerligt at køre tog. Toget venter kraftedeme ikke på dig. Og det er ikke alle børn, der udgiver information om, at de skal et eller andet. For eksempel, at der er en, der går i klubben. Så skal den jo ikke med. Så er der måske en, der går til spider. Så skal den måske ikke med. Så informer om det for helvede. Bare. Jeg er på vej over efter min Skørping-børn, og så ses vi senere. Ja, vi er på vejen hjem over. Vi har fået sat de sidste skolebørn af. Så var der lige byens Mercedes-ejer. Jeg skal da lige love for, han ejte lige streeten der, dengang han trådte bare ud uden at kigge sig for. Uden at orientere sig om, at jeg kom. Så der var jeg da glad for, at jeg ikke rullede særlig hurtigt, eller kørte særlig hurtigt, eller kørte mere end 50. Altså, at køre 50, det er det, du skal ind i byen, ikke? Ja. Så det undrer mig bare lige, hvorfor han... Han svinger bare ud. 16 meter længere hen ad gaden, der drøjte han ind. Jamen, jeg ved ikke lige, hvad det gik ud på. Men ja, det er fuldstændig korrekt. Totalt mærkelig adfærd. Jeg har sat alle mine skolebørn af, og er nu på vej hjem. Jeg skal hjem og redigere, og det er sådan set bare det, der er lige for mig at lave for nu. For i dag. Og jeg skal lige have fundet ud af, hvad fisen jeg skal spise, fordi jeg er i eksplodering under ved at være sulten. Hvad? Tog jeg noget op i dag? Jeg ved ikke, konklusionen på i dag. Beskyt jer, når I har sex. Uanset hvilken form for beskyttelse, beskyt jer.
så går det nok allergodtest for os, for jer alle sammen. Det er givet. Det eneste, jeg kom frem til, det er, benytte jer af beskyttelse. Kondomer, passager, alt muligt. Hvis I ikke står lige og vil have børn i den alder, I befinder. I stedet for det der med aborter og alt det pis der, for det er jo ikke særlig smart. Det er jo ikke, det er helst ikke det hele, det skal gå op i. Jamen, ellers kunne man også føde den, og så sælge den til højeste bydende. Der er nogen, der gerne vil have børn, og der er nogen, der ikke kan få børn. Og det er også synd for dem, det skal man også huske. Men igen, man skal jo ikke bare være sådan en fødefabrik, når man så bliver 20, så man bare skidt 13 unge ud. Altså, hvorfor vil du til at åbne din garageport? Det forstår jeg heller ikke. Du skal parkere lige der. Nå ja, det var også rigtigt. Jeg vil bare sige tusind tak til hr. Pedersen for at smide sine beskeder og se mine videoer og så videre. Sammen med alle jer andre, der er så søge at gøre de ting og sager og smide beskeder og så videre. Jeg håber, I kan holde jer mundt derinde, til vi ses igen. Mit navn er Brian. Det er den danske brumbasse. Hold den flyvende.